Men hvordan kan tyvene overhovedet komme afsted med at stjæle så meget, og hvordan arbejder de? Det har du faktisk undersøgt. Ja, vi har hyret vores helt egen lommetyv og sendt ham til fest, for at se, hvor meget han kan stjæle, uden at det bliver opdaget. Fredagsbar på Københavns Universitet. Her samles de studerende for at drikke øl og have det sjovt. Station 2 er til stede under påskud af, at vi laver noget om studiemiljø. Hvad de studerende ikke ved, er, at vi har allieret os med en tryllekunstner, der skal agere professionel lommetyv. Sonny Gagara er tryllekunstner, men har specialiseret sig i tyveri, da han som tryllekunstner kender alt til måder at aflede folk på. Som tyv nu vil gøre, så vil han vente, og så lige pludselig slår han til. Vi vil nu teste, hvor meget det kan lykkes Sonny Gagara at stjæle. Nu sidder folk i en ret lukket kreds, så det gælder ligesom om at vente til de åbner op, fordi nu er de rimelig påpasselige. Her har en kvinde hængt sin taske på stoleryggen og lægger sig mærke til, hvad der sker med den nu. De sad i en vinkel, så de kunne altså godt se tasken nærmest. Så jeg ventede bare på, at der var en, som ligesom flyttede deres fokus. Og lige så snart jeg så det, da de alle sammen kiggede på ham fyren, der kom hen, så snuppede jeg den bare. I was surprised. It's not what I'd expected. I come from South Africa, where crime is a really big issue. And I live here now and I feel really comfortable being here, so I'm being too comfortable. Her har vores tyv udset sig en pung og en telefon bag baren. Han holder godt øje med de mange omkring sig og slår sig til. Der går ikke længe, før ejermanden bemærker, at det er væk. Jeg sagde, jeg kan ikke finde min telefon og min pung. Den lå i baren. Nu er den væk. Hvad siger du til, hvis jeg står med? Lagde du mærke til, at der var nogen, der tog det fra dig? Nej, men det er sjovt, at jeg har så meget tillid til folk, at man bare sådan lidt... De skal nok dukke op, det er fint. Ting, der stikker op af baglommen, er let at få fingre i. Det samme er tasker sat på gulvet. Også en inderlomme i en jakke hængt på en stol, kan der stjæles fra. Han sad med sin jakke der, og så sad han og kiggede i sin telefon og var helt væk. Og så lynede jeg bare op, og så tog jeg headsettet, var det der, et stort headset. Og så lægger han ikke mærke til det. Men så let går det ikke med det næste ting, Sonny spotter. Han får øje på den brune punkt på bordet, og under påskud af at give noget videre, læner han sig ind over den. Men så skal ejeren have sin sædeplads, og tyveriet mislykkes. Kort tid efter giver vores tyv det endnu et forsøg ved samme bord. Det vigtigste var, at fordi det ligger i deres synsfelt, så det var lige snart de kiggede en lille smule til venstre for eksempel der, så var det bare, at jeg kunne slå til. Så jeg arbejdede egentlig bare, at jeg ventede på, at folk var uopmærksomme. Det tager et splitsekund at stjæle telefonen, og der går et stykke tid, inden ejeren opdager, at den er væk. Ja, jeg har lige lidt problemer med lige at finde min mobiltelefon. Hvad er der sket? Det ved jeg ikke, at lande her, og nu er den der ikke mere. Jeg synes lige, at jeg skrev min veninde, og så kiggede op, og så kan jeg ikke lige finde ud af, hvor min mobil blev af. Men jeg skal nok sørge for en taske med den næste gang. Hvad hvis jeg siger til dig, at jeg har den her? Ej, det er bare... Åh, det er snyd, det der. Okay, ja. Lagde du mærke til, at der var en, der tog den fra? Nej, det gør nemlig overhovedet ikke. Ej, det er lidt skræmmende, faktisk. Det lykkedes altså vores tyv at stjæle. To tasker, to headset fra en inderlomme, penge fra en baglomme, pung og telefon fra bord bag baren og en smartphone, der lå foran ejeren. Hvad tænker du om, at man bare kan komme og tage den, når du sidder lige ved siden af den? Ja, jeg skal passe bedre på, at jeg ikke bare skal lægge den, at jeg skal have en taske med mine ting og sådan noget. Fordi det er ret tit, at folk bare lægger deres ting på bordet, men der har aldrig rigtig været noget sådan. Vi viser også bare, at folk er uopmærksomme, og folk skal altså passe på deres ting. Det budskabet. Hold dem tæt og vær opmærksom. Lommetyveri giver normalt 30-40 dages fængsel, og er man udenlands statsborger, får man indrejseforbud i 6 år.